Jamen, mit navn er Glenn. Jeg er 33 år. Jeg er født og opvokset i Kolding, over i Trekantsområdet. Jeg kommer fra en familie, som jeg selv betegner som en okay kernefamilie. Min mor, hun arbejder på Slotsmøllen. Min far, han kører et lastbil. Og jeg har en lille søster, som er 3 år yngre end mig. Jeg er opvokset i en lille forstad, som hedder Brandodam, lidt uden for Kolding. Men tilbage til det her med, at med mit misbrug med mit heroin, det udvikler sig. Vi tager faktisk rigtig meget heroin, mig og min kammerat, og vi begynder også at sælge det. Og vi ved godt, at vi er på et skråspor, og vi vælger at stoppe på et tidspunkt. Og det formår vi faktisk også at gøre. Vi vælger at sige til os selv, jamen, det her det er noget, vi tager en gang imellem, og vi skal hygge os, som vi sagde. Så kommer der et drejningspunkt i mit liv igen, som var rigtig forfærdeligt. Som jeg kæmper stadigvæk med den dag i dag. Det var den 28. februar i 2001. Og der kommer min kammerat Robert over til mig og siger til mig, at han synes, vi skal tage noget heroin i dag. Og så synes han, at vi skal tage biograf i morgen og hygge os og sætte en stopper for det. Vi vælger at tage det her heroin her den dag, og min kammerat han tager ned efter det, og han vil gå skridtet videre, han vil sprøjte det her heroin her, og jeg går ikke i forsvar eller noget, men jeg brokker mig selvfølgelig over det, fordi det var ligesom mit skridt til nu, og så blev man jo rigtig narkoman jo. Og han laver denne her, og han lægger den væk, og han siger til mig, at den tager han en anden dag. Og så har vi en stille og rolig almindelig aften, som vi kalder det, som jeg kaldte det dengang, hvor vi var lidt hyggeskæve. Og slappede af, hvis man kan sige det sådan. Og så næste dag, der skulle vi så i den her biograf her, og jeg kan ikke få fat i min kammerat. Og han bor hjemme med hans forældre. Da han fik lov til at bo derhjemme igen, på grund af, at han ikke havde noget sted at bo. Så lige pludselig så er der en fælles kammerat, der ringer til mig og siger til mig, at han var blevet fundet død om morgenen af en overdosis. Jeg kan huske det lige så tydeligt. Altså, jeg reagerer faktisk på samme måde som dengang med min far. Jeg blev ked af det, men jeg begynder ikke at græde, og jeg vidste ikke rigtig, hvordan jeg skulle forholde mig til det her. Og jeg sætter mig ned på mit værelse, og jeg blev enig om med mig selv, at nu skal det her være slut. Ikke fordi jeg tænker på, at jeg selv kan dø af det. Den tanke, den strejfer mig faktisk slet ikke. Og så går jeg igennem en krise igen. Jeg troede jo godt, at hans forældre de vidste, hvor han var henne i hans liv, i forhold til, at han måske var oppe på et skråspor. Og det var de også, men de gav mig skylden for det. Og jeg måtte ikke komme med til hans begravelse, og jeg blev truet igennem kammerater af hans forældre, hvis jeg nu dukkede op til den her begravelse her. Og jeg kan huske, at det tog lige så hårdt på mig, og det gør det også i dag, at jeg skal have den her byrde her på min skulder, at hans familie tror, at det er min skyld, at han er død i dag. Altså på det tidspunkt, der tror jeg selv på, at jeg er så stærk, at jeg kan stoppe med de her stoffer her. Jeg begynder min kamp faktisk på, og allerede på, at jeg gerne vil stoppe det her. Men jeg formår det ikke på nogen som helst punkter. Stofferne de har som ret færd i mig. Jeg var så afhængig på det tidspunkt, at jeg kunne sælge min mor for et fix. Jeg ved det her, det lyder så uhyggeligt, men jeg var så desperat, og jeg var så besat af det her, at det ville jeg bare have. Og jeg tror, fordi jeg gerne ville have det,
Det var fordi, at jeg havde så svært ved, at jeg skulle mærke alle de her negative følelser. Jeg havde en sorgproces med min far, som jeg ikke var gået ordentligt igennem. Jeg havde lige pludselig en sorgproces med min bedste kammerat, som jeg ikke kunne finde ud af at gå igennem. Og det eneste, jeg kunne finde ud af, det var at tage de her stoffer her, for ikke at mærke mig selv. Og det var det, jeg gjorde. Så jeg formår at have lidt arbejde her og der til at finansiere mit misbrug, og jeg sælger også lidt stoffer her og der for at finansiere mit misbrug. Og jeg blev rigtig, altså jeg blev mere og mere vanvittig af det her. Jeg blev så vanvittig af det på et tidspunkt, at jeg fik også en længerevarende fængselsdom. hvor jeg simpelthen jeg havde frihedsberøvet en person. Altså jeg har simpelthen decideret holdt ham til fange og fået ham til at gøre nogle ting for mig og for nogle andre kammerater, fordi vi var så besat af de her stoffer her. Og det er også noget, jeg går og bøvler med i dag, fordi at jeg har det skidt over, at jeg har været, at jeg har skadet et andet menneske på de punkter. Og ikke kunne gøre noget ved det i dag, ikke andet end at sige undskyld for det. Jeg trøster mig lidt med at sige til mig selv, jamen, dengang hvor jeg var på de her stoffer her, der var jeg ikke Glenn. Altså, jeg var en helt anden person. Jeg var så vanvittig, at jeg kunne skade alt og alle omkring mig. Jeg har også lavet nogle andre ting, og jeg synes ikke så meget, det er relevant for, hvad jeg har lavet, og for, at jeg har sat i de her fængsler her, men det har i hvert fald ikke gjort det bedre for mig. Og vi kom ud på det her, hvor mine forældre og min lillesøster, de tager også rigtig meget afstand fra mig, og altså, mit hul, det bliver bare krabbet dybere og dybere og dybere. Og jeg var så besat af det her heroin her, så jeg ville gøre alt for det. Men alligevel så havde jeg også den her med, jamen altså så længe jeg ikke sprøjtede det, så var jeg ikke narkoman. Altså jeg gik i sådan en, altså jeg havde så meget benægtelse i min lille hjerne, at jeg kunne slet ikke se, hvad der foregik foran mig. Altså det ender jo med, at jeg tager heroin på sprøjt. Og jeg tager det på grund af, at jeg mangler de her penge her, og der er en, der siger til mig, at hvis du vælger at gøre det på denne her måde her, så sparer du nogle penge. Og jeg tænkte jo kun penge, stoffer, penge, stoffer. Og det vælger jeg at gøre. Og der var jeg solgt igen. Altså det var ligesom, der fik jeg noget helt andet ud af det her stof her, som jeg egentlig fik allerførste gang, jeg tog det. Så blev min grænse rykket igen. Så sagde jeg til mig selv, jamen okay, nu sidder du og stikker heroin i armen, men du er stadigvæk ikke helt rigtig narkoman, fordi du stikker det ikke i din lysk på dig selv. Og det jeg prøver på at fortælle med det, det er, at hvor forskruet min hjerne den egentlig var, med at jeg retfærdiggør med, at det egentlig var okay, at jeg smadrede mit liv, og jeg smadrede alt omkring mig. Og jeg begyndte at stjæle rigtig meget, og det var ikke kun i butikker og så videre. Jeg begyndte at stjæle fra min familie. Jeg stjal alle min mors penge på et tidspunkt. Det gjorde jeg op til flere gange. Jeg kunne finde på at stjæle ting derhjemme, som jeg kunne omsætte i kontanter. Jeg stjal penge fra min lillesøster. Jamen alle vegne, hvor jeg kunne se, at jeg kunne få nogle penge til mine stoffer, så gjorde jeg det. Der er gået noget tid, hvor jeg er på det her heroin her på sprøjten. Der er jeg godt klar over, at nu skal jeg gøre noget. Fordi hvis jeg ikke gør noget, så dør jeg af det her. Og det var jeg begyndt at indse, sådan stille og roligt. Og jeg var begyndt at få et stort misbrug af sovepiller samtidig med, at jeg tog det her heroin her. Jeg vælger at prøve at søge behandling. Det skal så lige siges, at jeg har både fået suppositionsmedicin, det er det, man kalder metadon, i en årrække af Kolding Misbrugscenter. Og jeg vælger at gå op til min misbrugskonsulent og bede om noget hjælp. Og første gang jeg beder om det hjælp her nu, det er jo sådan i dagens Danmark, at man ikke bare bliver sendt i en døgnbehandling for sit misbrug. Så jeg skulle vise, at jeg gerne ville være clean. Og det skulle jeg gøre ved, at jeg skulle komme på det her misbrugscenter her 3 gange i ugen, hvor jeg skulle sidde
3 timer ad gangen til en samtale og i en gruppe med nogle andre aktive misbrugere. Og det kunne jeg slet ikke formå. Når jeg vågnede om morgenen og var pisse syg, og på godt dansk nogle gange, så var jeg så syg, så jeg brækkede mig. Og jeg havde så meget diarré, så jeg kunne næsten ikke komme ud af min dør. Så det eneste, det drejede sig om for mig på det tidspunkt, det var bare for hurtigt skaffet nogle penge, eller lyve og bedrage mig til ved min pusher, at jeg skulle have de her stoffer her. Så jeg formåede jo slet ikke at passe det her på det her misbrugscenter her. Og blev også mere og mere ligeglad igen. Men alligevel, så kom jeg en gang imellem. Og min misbrugskonsulent efter et halvt år, vælger at sige til mig, at hun synes, at jeg skulle prøve at se, om jeg ikke ville i en behandling, fordi så kunne hun godt hjælpe mig. Jeg kom ud på et forbesøg på et behandlingscenter, der hedder Julesegård, der ligger herovre ved Henne Strand. Og jeg får bare så meget modstand på, da jeg kommer derud. Jeg synes, det var en militærlejr. Altså, jeg skulle stå op om morgenen, jeg skulle til at gøre rent, jeg skulle til at dyrke motion. Og det viser også bare, hvor meget forskruet jeg var på det tidspunkt, når jeg synes, at det her det var en militærlejr, når det egentlig bare ville prøve på at redde mit liv. Fordi det er jo sådan, det er. Altså, de redder jo liv sådan et sted, eller prøver i hvert fald på det. Allerede ved det her forbesøg her, der var der en terapeut, der begyndte at bore i min fortid, og det kunne jeg heller ikke have. Så jeg vælger at sige til min rådgiver under det her forbesøg her, at hvis det skal være på denne her måde her, så kan jeg godt selv blive clean. Så jeg vidste jo i bund og grund inderst inde, at jeg ikke havde nogen som helst chance. Jeg vælger at prøve selv at blive clean. Man får et endnu større misbrug. Altså, det lyder måske lidt meget, når jeg siger hele tiden et større misbrug. Men for at give jer en idé om det, så jeg kan fortælle jer så meget, at jeg fik så meget afgiftningsmedicin, da jeg kom i behandling her i 2010, at det kunne slå 6 elefanter ihjel. Jeg fik 32 milliliter, eller 32 doner hedder det. Det er sådan cirka 16 milliliter doner, og jeg ved, at en elefant den kan dø ved 4. Men jeg udvikler det her misbrug her endnu mere. Og på et tidspunkt, så bliver jeg så træt af livet. Jeg går i nogle år. Jeg husker, det er 2007, jeg søger den her behandling første gang. Og der går nogle år, og jeg kan ikke holde lidt arbejde. Og min familie gad mig ikke, og min stedfar især, han havde rigtig meget modstand på mig. Og min lille søster, hun ville ikke rigtig snakke med mig. Og egentlig i bund og grund, så var det kun min mor. Som der gav mig, som jeg fik den følelse af, der gav mig. Og jeg har så meget afmagt på et tidspunkt, for jeg kan ikke gøre noget. Jeg vil ikke i behandling, fordi det er, som det er, og jeg har ingen mennesker i mit liv, som jeg føler, der holder af mig. Og så jeg vælger at... Altså, jeg ved jo godt i dag, det var et råb om hjælp, men jeg vælger at prøve at tage livet af mig selv. Fordi jeg synes jo, det var en god løsning på det tidspunkt, hvor jeg stod i det. Og mine forældre, de ved det ikke i dag, at det egentlig er det, jeg har gjort. Jeg har ikke så svært ved at snakke om det over for mine forældre, at jeg har faktisk været så langt ude. Jeg har et arbejde på det tidspunkt, så jeg har en firmabil. Og jeg beslutter mig for, at jeg køber noget heroin og kører ud på en rasteplads og tager det her heroin her. Og så vil jeg køre ud foran en lastbil. Og det gør jeg også. Og den her lastbil her, den rammer mig med 80 km i timen. Og jeg får det at vide, det er utroligt, at jeg overlevede. Jeg brækkede en arm, og jeg fik et lille knæk i ryggen, som jeg ingen men har i dag. Men jeg fik selv så et stort chok over det. Bagefter, da jeg lå på det her sygehus, hvor alt det her det var i gang, og de tjekkede mig, jeg var i røntgen og alt det her, at det faktisk gik op for mig, hvad jeg egentlig havde gang i. Og jeg fik denne her, ja, men det kan jo godt være, at jeg vil slå mig selv ihjel, når jeg dør, men hvad med den sorg, som jeg efterlader ved de andre, som jeg selv er gået igennem ved min far og ved min bedste kammerat? Og der sker der noget med mig.
der er jeg godt klar over, at nu skal jeg have noget hjælp. Fordi ellers så dør jeg af det her. Jeg vil gå op på misbrugscenteret igen og fortælle dem, hvordan det hænger sammen, at jeg ikke har lyst til at leve med. De vælger faktisk sådan rimelig hurtigt. Jeg skal vise stadigvæk, at jeg er motiveret til det her, at jeg gerne vil i behandling. Og jeg kommer i det her motivationsgruppe her, og jeg passer det. Jeg passer det til punkt og prikke. Selvom jeg er rigtig syg nogle gange af abstinenser, så formår jeg at passe det her. Og jeg fik lov til at bestemme, hvor jeg gerne vil være med til at bestemme, hvor jeg gerne vil hen i behandling. Og det var det vigtigt for mig, at jeg fandt et sted, hvor jeg havde nogle terapeuter eller nogle behandlere, som jeg selv havde gået igennem det, som jeg gik igennem. Altså som jeg selv var ikke narkomaner. Og jeg finder det her, altså jeg kalder det miraklets hjem, hvis man kan sige sådan, som noget, der hedder Midtgården, som der ligger herude i Sejstrup. Og jeg kommer derud den 10. maj 2010. Jeg er på forbesøg derude den 19. april, og jeg kommer allerede afsted den 10. maj. Da jeg kommer derud, altså jeg får jo rigtig meget af det her afgiftningsmedicin her, og jeg er rigtig, rigtig svær at gøre clean derude. Det er faktisk meget normalt, at man går hen og bliver clean i løbet af 14 dage, halvanden måned. Men det tog 3 måneder. Det tog 3 måneder, før det kunne få mig clean. Og jeg har fået at vide den dag i dag, at der var ikke rigtig nogen, der troede på, at jeg skulle gå hen og blive clean. Fordi jeg var så ramt, som jeg var. Og jeg var så svær at nå. Og jeg ville ikke kigge på mig selv overhovedet. Og jeg havde det også sådan, at jeg kom ud, at jeg måske bare skulle have en pause for de her stoffer her. Og have lidt mere styr på mig selv, og så kunne jeg jo tage hjem og fortsætte. Jeg ser nogle mennesker gå hen og blive clean derude, og jeg ser, hvor godt de får det. Og jeg vælger selv at give det her en chance her. Da jeg er ved at blive clean her, så begynder jeg at få min familie igen. Min lille søster snakker med mig. Min stedfar viser, at han gider mig. Og min mor, hun giver udtryk for, hvor meget hun egentlig holder af mig. Og det jeg er slet ikke i tvivl om, at det har været med til at gøre noget med, at jeg gerne ville det her lige pludselig. Og jeg kan fejre første clean day på min stedfars fødselsdag. Og det synes jeg, det er sådan lidt, det er lidt mærkeligt at tænke på. Men den 2010, jeg hænger selv styr på det. Der har jeg første clean day ude på Midtgården. Og så begynder det at gå stærkt med mig. Jeg tog lige pludselig at åbne op for nogle ting. Jeg får arbejdet med min fars sorgproces og kommer igennem den. Jeg får arbejdet med min tillid til folk og min mistillid og det med at tage ansvar i livet. Og det er rigtig, rigtig givende for mig. Jeg får faktisk også en kæreste, da jeg er i behandling, selvom jeg får at vide, at det måske nok ikke var så smart, da jeg skal tage af mig selv og forholde mig til mig selv. Men jeg er faktisk stadigvæk sammen med den her pige her, og jeg elsker hende utrolig meget, og vi har fået et hus sammen, og ved at stifte familie. Og hun har en dejlig pige fra et tidligere forhold, som jeg faktisk agerer som far for i dag. Så det er lidt mærkeligt for mig, men dejligt også, at jeg lige pludselig er det sted, hvor min stedfar han var for nogle år siden. Og det er jo mange ting, jeg kan genkende til, som han skulle igennem, som jeg skal til igennem. Men sådan i bund og grund, så jeg har fået et rigtig godt liv. Men det skal også siges, at jeg har gjort, hvad der skulle til. Altså, jeg gør det, der skal til. Og jeg gør alt, hvad der skal til i dag, for at jeg kan have en chance for at forholde mig clean. Og der er mange folk, der ryster på hovedet af mig over nogle af de ting, her, jeg gør her. Men egentlig i bund og grund, så er jeg ligeglad, fordi at det her det er mit liv, og jeg vil ikke tilbage. Jeg har ødelagt så meget for mig selv. Og jeg ved, hvis det er sådan, at jeg kommer tilbage til det her liv, der, så tror jeg næppe på, at jeg går hen og bliver clean igen. Så går jeg hen og dør af det.
Fordi det er sådan, det er, og det er sådan, jeg ser det. Folk, der kommer så langt ud som mig, der har de tre veje, så ender de i spjældet og fortsætter deres misbrug, eller så går de hen og dør af det, eller så ender de på en institution, som jeg har gjort. Og jeg har ikke set andre veje. Det har jeg ikke. Jeg har 2,5 års clean den 11. februar 2013. Gud nåde med det, at jeg kan få lov til at fejre det. Jeg startede på pædagoguddannelsen. Jeg har fået vikararbejde som behandlerassistent ude på det behandlingscenter, som jeg selv har været på, hvor jeg er som nattevagt. Jeg har været i praktik derude. Altså, jeg har fået alt det, som jeg har gået og ønsket og håbet på, at jeg skulle få, da jeg var aktiv. Og mere til i dag. Så er der nogen, der spørger mig, hvordan kan det være, du har fået det? Hvad har du gjort? Og jeg siger, at jeg har gjort det, der skal til. Og så har jeg været åben over for alle de ting, jeg er blevet foreslået til, at jeg skulle gøre for at kunne forholde mig clean. Og så har jeg været villig til at gøre det. Og frem for alt, så har jeg været så ærlig, som jeg overhovedet kunne være. Fordi jeg ved, at altså, hvis jeg ikke har kunne være ærlig, så har jeg heller ikke kunne få den rette hjælp. Jamen, det er alt for mega. Så ja. Altså, det var så en hurtig opremsning på mig her i løbet af de her 33 år, som jeg nu er i dag. Og jeg håber på, at der er mange, der kan få noget ud af det her, eller i hvert fald måske være lidt mere ops på, hvad der sker i en misbrugers liv. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget at sige med.